Jeg har glædet mig utrolig meget til at sige det her. Velkommen til den her kampdagsvlog mellem OB og Viborg FF. Det er altså en kamp, som rigtig mange OB-fans har set frem til, da det er den første Superliga hjemmekamp, der bliver spillet på Odense Stadion i over 14 måneder. Sidst vi spillede her, var det altså mod Randers FC, hvor OB endte med at vinde 2-0. Så vi kan jo håbe på, at det bliver et resultat lidt af det, som vi kommer til at se i dag. Der er i hvert fald ingen tvivl om, at der er rigtig mange mennesker, der har glædet sig til den her kamp, og det kan man også allerede se på stadion, da der kun er cirka en time til kampstart, og stadion og fanzonen er allerede næsten fyldt. Så det bliver dejligt at se, hvad vi kan forvente af den her kamp i dag, som rigtig mange mennesker har glædet sig til. Som vi nok kan høre, så er OB-spillere kommet på banen, og stemningen er helt fantastisk. 3 kvarter til kampstart, og det er fantastisk. Det er dejligt. Den entusiasme og den energi, der er på Odense Stadion. Det er altså nogen, som der tror på sagen, og nogen, der tror på, at det her hold det kan få en sejr i dag. Naturligvis så er der også nogle spillere, som der bliver spændende at følge i dag. For eksempel Rasmus Falk, som der for første gang er på Odense Stadion som OB-spiller, efter han er kommet tilbage fra FC København. Det bliver også den første kamp for Alexander Sonnegaard som cheftræner her på Odense Stadion. Så det bliver også spændende at se, hvordan det kommer til at gå. Som jeg også fik sagt lige før, så bliver det altså spændende at se, hvordan stadion de tager imod de her nye spillere, som der er kommet til klubben. Vi kunne se, hvor de her spillere sagt, der lige har været, at det er en stor entusiasme og en stor glæde, der er på at se både Rasmus Falk og tyskeren Jan Peter Arp. Så det bliver bare fedt at se, hvordan de kommer til at spille på Odense Stadion. Det er jo første gang for dem i dag. Kun cirka en halv time til kampstart, og spillerne de virker også meget tændte og meget klar. Lige nu der tager jeg billeder af dem, hvor de varmer op her lige foran mig. Personligt så glæder jeg mig rigtig meget til at se Rasmus Falk. Jeg altid synes, han var en fantastisk fodboldspiller, og også håbede, at han kunne komme tilbage til OB på et tidspunkt. Så ham glæder jeg mig rigtig meget til at se i dag. Og så glæder jeg mig også til en god fodboldkamp. Jeg tror, kampen her i dag den ender 2-1 til OB, hvor Max Ejdom og Noah Genau scorer. Og så selvfølgelig, at vi kommer over 10.000 tilskuere til dagens kamp. Nu ser jeg for ret i det. Allerede nu der er der rigtig mange mennesker på stadion. Jeg tror næsten godt love, at der bliver over 10.000 mennesker på stadion i dag. Der er nærmest ingen tomme pladser og spore. Der er kun blåhvide trøjer og god energi. Nu er der kun lige 5 minutter til kampen går i gang, og spillerne går på banen lige om lidt. Første Superliga-kamp i den sæson er skudt i gang, og allerede efter 1 minut, der er Viborg tvunget til at sparke bolden ud til hjørnespark, da OB's høje pres fungerer rigtig godt.
Men god stemning på stadion indtil videre, og et OB-hold, som der virker klar. Jeg sidder også klar med kameraerne og klar til at fange, hvis det skal ske noget. Der er nu spillet 20 minutter, og OB er ikke i lige så meget kontrol, som de var til at starte med. Man kunne tydeligt se, at de første 5 minutter det gik på at skulle se, om man kunne køre Viborg over, og måske se, om man kunne score ved hjælp af et højt pres. Men Viborg er kommet bedre med i kampen, og OB har stillet sig lidt længere tilbage. Så der er ikke så meget intensitet på mere, udover at Viborg har haft et par store chancer. OB er kommet bedre med igen og også haft nogle rigtig fine angreb, og faktisk også en afslutning for Fidarab, som var lige ved at gå ind. Men ellers er OB tilbage på sporet og virker også til at være villige til at angribe lidt igen. Og så er OB foran med 1-0. Noah Ganaus han hætter den ind på et fint indlæg af Leroy Owusu. Så med 3 minutter til pause plus tid, så er OB altså foran. Det var altså ikke lige det, der lå i kortene i forhold til spillet på banen, men alligevel OB foran med 1-0. Som så var OB foran mod Viborg her ved pausen, og det er jo faktisk en fantastisk udgangspunkt til anden halvleg, som der går i gang med om et kvarter. Så nu er jeg altså bare lige nede i presserummet, få lidt at drikke, lidt at spise, og så er det ud til anden halvleg. Anden halvleg er startet, og der er kun lige spillet 10 minutter, så stiger Nicolas Bürki altså til værs, og så står der altså 2-0 til OB. Det er en fantastisk kamp og en fantastisk kulisse, så lad det bare fortsætte, og så lad os få de 3 point. Ja, det når jeg så kun lige at sige, og så scorer Viborg altså til 2-1, så OB er stadigvæk kun foran med et enkelt mål. Og nu kan I nok høre på stemningen, hvad der er sket. En af de gode ting ved at komme tilbage til Superligaen, det er altså, der er VAR. Og det betyder så, at Viborgs mål det bliver taget i en offside. Så stadigvæk 2-0 til OB, foran med 2 igen. Han er ikke den typiske målscorer, men han scorede lige før, og han scorer igen, og den her gang på et fremragende langskudsmål. Nicolas Bürki en dobbelt målscorer mod sin tidligere klub Viborg. Og OB det er så foran med 3-0. Det her det kan godt gå ind og blive en fest. Jeg fik vist sagt den kamp med, at jeg gætter på, at der kommer over 10.000 mennesker på stadion i dag. Og den fik jeg ret i. Der er rigtig mange mennesker i dag, og de har lige sagt, at der er over 12.000 mennesker på Odense Stadion i dag. Det er helt vildt den opbakning, holdet har fået, og det ligner også, at de får 3 point i årets første hjemmekamp. Så det er fantastisk. 10 minutter tilbage plus tillægstid. Det kunne godt være, der måske er en lille scoring, der gemmer sig bag kulissen, men lad os nu se. Men lige nu 3-0 til OB med 10 minutter igen. I kampen, så scorer Viborg altså, så der står 3-1 lige nu, men der er endnu en gang VAR-tjek.
Okay, målet blev så godkendt, men den tidligere OB-spiller Charlie Nuk ender med at score, så lige nu der står der 3-1 til OB stadigvæk med 5 minutter plus tillægstid igen. Ligesom sidste OB, de spillede på Odense Stadion, der vinder de denne gang med 3-1 mod Viborg og i en Superliga-kamp. Man kan tydeligt mærke på fansene, at de er glade for den her sejr. Og det betyder også rigtig meget, at man nu starter Superligaen ubesejret i de første 2 kampe. Nu både med et uafgjort resultat og en sejr som den her.